om du tør. Danse på line på himlen, gå på vandet et sted, sprænge rammerne og se, hvad der så kan ske. Og tag med afsted, hvis du har god tid. En nat, en dag, ud og se på,
mangler lidt i teknik. Men næste mand, det er Jørgen Christi. Ja, jeg tror jeg. Kommer herned. Ja. Og det kan... Jeg vil lige få en kommentar, Jørgen Tørsten. Bare lige til kameraet, den får den mærkelig. Det var æderød med hår. Lige inden du prinser over på braven. Godt kørt, Jakob. Det er imponerende, når du ikke cykler en skib.